Fortæl lidt øh, praktisk, altså hvor mange, øh, altså, hvor lang tid øh, skal man afsætte til det her? Ja, altså øh, igen så er det sådan lidt et valg, skolen kan træffe hvor meget, øh, hvor lang tid vil vi bruge øh, på det her. Men, men det vi er ude med lige nu i forhold til det konkrete projekt omkring øh, et antal folkeskoler øh, på skolernes motionsdag, så er det jo typisk den tid, som det tager at afvikle. Øh, det motionsløb som er hvert gang hvert år lige inden efterårsferien. Hmm. Ja. Er der noget med at skolerne kan bruge det her også som undervisningsmateriale eller sammen med noget undervisningsmateriale i forbindelse med verdensmålene, og hvordan hvordan gør man så det? Hmm. Ja, øh, vi har udviklet noget øh, undervisningsmateriale som ligger på vores hjemmeside, som handler om Øh, mest af alt verdensmål nummer 6, som er rent drikkevand og sanitet. Øh, og det ligger alle frit for at bruge. Så i ugen eller i ugerne op til motionsløbet, så ligger der noget undervisningsmateriale, som kan bruges til alle klassetrin i folkeskolen. Øh, så der kan man gå ind og, og hente inspiration til, hvad er det, vi kan tale om i nogle timer, der er afsat til det. Men det er ikke et krav, hvis, hvis vi blot vil løbe for for rent drikkevand, og så er I ikke så meget mere end det til, til, motionsdagen, så er det også fint med os. Mm. Jeg ved, der er en lille drejebog, der sådan mere konkret går ned i de praktiske ting, men kan du sådan meget, meget kort lige sige, hvad er det i grunden, som det går ud på det her praktiske, sådan overordnet? Ja, altså der er jo der er noget praktisk i at holde styr på elever og sponsorer, og til det der har vi sådan en helt unik øh, online platform, hvor man kan oprette alle skoleeleverne og hvor sponsorerne kan gå ind og finde den elev, som de kender og donere et eller andet antal kroner per kilometer eller et fast beløb, hvis man hellere vil det som forældre eller bedste forældre. Og der er tænkt over GDPR og alle de der ting, som der skal være fod på. Men det kræver lidt af skolen at selvfølgelig få uploadet et Excel ark med et antal elevnumre, og så er der selvfølgelig noget kommunikation ud til forældrene, der skal ud i for form af et, et, et informationsbrev. Og så er der noget motivering af eleverne i forhold til at få dem forklaret, hvad er det, vi har gang i her. Og det er jo noget, der skal foregå i ugerne op til løbet. Mm. Og hvordan med håndtering af de midler, som kommer ind på det her løb? Kan du kort lige sige, hvad der, hvad der kommer til at ske der? Ja. Der er øh, få udgifter forbundet med at afvikle skoleløbet. Det kommer ikke til at koste skolen noget. De udgifter, der er forbundet med skoleløbet, dem lægger vi oven i det første vandprojekt, som man forsøger at samle ind til. Så i princippet så er det sponsorerne, der ligesom får dækket de der udgifter. Og når løbet så er overstået, så finder vi ud af, om, om vi kan sætte brøndprojektet i gang med det samme, eller om der skal tilføres lidt flere midler for, at vi kommer i hus med det. Men langt de fleste gange, så oplever vi, at der bliver samlet ind til det projekt, man har sat sig for. Og så øh, sender vi midlerne afsted til vores samarbejdspartnere i udviklingslandene, og øh, så bliver brøndprojektet i gang, og typisk så går der tre til seks måneder, så står øh, projektet færdigt, og øh, så får man information og materiale fra, fra landet.